I bedt holde jer inden for en linje af vandkranen der, vel, så kommer I lidt i kampolage med lokomotivet. Man kan få brusebader, man kan få et dampbad, så ryk lidt ind til indenfor. Kom herover og kig. Det er herovre, det foregår. Og selvfølgelig får de små jo lov at stå forrest. Det er dem, der ser dårligt, når de andre står foran. Nu kan I se, nu kommer Thomas glad og ro ned og skal have sin mad. Og hvis I kan se det, det ved jeg ikke, om I kan, men det kan I senere, så får der altså 3 spande derhenne med lakridser i. Fordi vi er nødt til at rationere hans forbrug af lakridser, for ellers får han ondt i maven, og det duer slet ikke. Og I må gerne rykke lidt længere herop, hvis der er nogen, der ikke kan se. Fordi man kan godt få lidt, man kan godt risikere at komme lidt damp, så man kan selvfølgelig også få et brusebad. Vi har en lille beskeden vandhane her. Så vi se, om vi kan måle 3 glas vand af. Og han ser i hvert fald noget sulten ud og noget tørst ud. Vi skal lige have de få ind til siden. Der kan godt stå et par små mænd nede oppe ved siden af mig. Så kommer lokomotivføreren ud. Han skal så hen og have lukket op med det, fortrød han så. Hvad vil han nu gøre? Ja, han har måske glemt at bremse lokomotiv, det ved man ikke. Lokomotivfører, så skal vi op og have lukket op, så vi kan få noget vand på. Ja, fint. Så må vi se, om vi kan ramme hullet. Husk nu, det er kun 3 glas. Så må vi se, om der er noget vand i hanen. Det ved vi ikke, men det kan jo godt være, det er. Den skal nok flyttes en lille smule. Nej. Ja, der er mange gøremål, inden vi kan. Så drejer han på hanen, og så ser vi, om vi rammer hullet. Ja, ved hvad det sprøjter ud. Og der kan I selv se, man kan få et rigtig godt bremsebad der. Det vælter ud over det hele. Hold stærkt. Vi rammer der ved ikke hullet rigtigt her, hva'? Nå, vi skal måske skrive en lille fugle. Ja. Ja. Ja, der vil jeg sige, man kan godt risikere at få lidt damp, så var det fint. Så lukker vi op igen. Ej. Så kommer der vand, og nu rammer vi hullet. Næsten. Ja, det er godt. Sådan, så kommer det. Men lokomotivet, det er jo mere end 3 glas vand. Nå, det bestemmer de jo sig selv jo. Og I kan godt se, at der skal noget til, når han kører rundt med så mange af sine gode venner. Der er det altså vigtigt, at han får noget at drikke. Det er rigtig meget, han får. Det er godt, vi tager sådan en vandhane hjemme i køkkenet, for de tager jo ikke betale deres vandregning. Ja.
Lokomotivfører vand koldt. Okay. Ja, det er koldt. Dejligt koldt vand. Det er varmt vand. Så er det lige der. Så tror jeg, at Thomas kan klare sig med den civil, han har fået, så kan han gå videre med alle de glade børn. Han lukker, og det lukker bare mere mere. Det kører rigtig godt. Det løber over det hele. Jamen, hvad er det der for noget? Sådan. Så svinger vi handen rundt. Ja. Sådan, det er godt. Ja. Ja, det er ikke regnvejr, det er fordi handen den ikke er helt fedt. Og så skal vi have de der lakridser op. Så vi så får de lakridser op, så man skal få noget at spise også. Ja. Op med dem, ja, det er godt. Og det er kun 3 spande lakridser, han kan få, fordi så får han jo ondt i maven, og det duer slet ikke. Det duer overhovedet. Ja, det er det. Vi kan ikke sige nogen. Men Thomas kalder den for lakridser. Han synes det er ikke så godt som lakridser. Den er tung, den der, hva'? Ja. Sådan. Op med den. Sådan. Så tror jeg, at Thomas er ved at være klar til at kan køre ud. Og ja, det var sandelig varmt til det. Så er han klar til at køre en tur med sine venner igen. Men jeg har jo hørt, at vi har et lille problem nede på drejestigen. Fordi der har vi en uartig godsvogn stående nede, som ikke vil flytte sig. Og nu vil jeg gerne have I gå med mig derned, så vi kan hjælpe sig med at få den der uartige godsvogn kørt ud. De skal hjælpe mig